Hej, i dag er jeg tilbage med det første af tre konfirmationsrelaterede looks, som jeg vil lave. Jeg har udtænkt tre makeup looks, som alle sammen følger tidens trend, og som i øvrigt er lavet med budgetvenlig makeup i så vidt muligt omfang. Inden vi går i gang, vil jeg bare lige sige, at du behøver altså ikke bruge præcis de samme produkter, som jeg bruger. Hvis du har en BB cream eller en brun øjenskygge, der ligner den, jeg bruger her i videoen, jamen så skal du bare bruge den. Du behøver ikke bruge præcis de samme produkter, som jeg gør. Hvis du ikke ligger inde med nogle af de her produkter, og gerne vil have fat i nogen, der ligner dem, jeg bruger, så vil jeg nede i beskrivelsesboksen skrive alt op, hvad jeg bruger, plus nogle andre forslag til produkter, der ligner, så du har flere muligheder. Det look, jeg vil lave i dag, er noget af det hotteste, du kan putte på dit ansigt for tiden. Det er en no-makeup makeup. En no-makeup makeup gælder om at give en illusion af, at du faktisk ikke har noget makeup på, som det jo også fremgår af navnet, og dermed gælder det lidt om at snyde, kan man sige. Den her makeup handler altså om at fremhæve de bedste sider ved dig selv. Man kan faktisk ikke kopiere en no-makeup makeup, så du kan ikke gå hjem og lave præcis den samme, som jeg lægger her i dag, fordi det gælder om at arbejde med de farver, man har naturligt. Eksempelvis er jeg ekstremt bleg, jeg har mange lyserøde undertoner, jeg er lidt rød på kinderne, jeg har fregner, og jeg er blond, jeg har blå øjne. Så det gælder om at arbejde med det, du har, og jeg kommer selvfølgelig til at lægge en makeup, der kommer til at matche mig i dag, men jeg kommer med nogle fifs undervejs til, hvordan du kan tilpasse det her look dig selv. Så ja, når du skal lave den her makeup, eller hvis du vil prøve at lave den her makeup, så skal du huske at arbejde med dine egne farver. Jeg synes, den her makeup er perfekt til konfirmationer, fordi den på ingen måde bliver for meget. Den er flatterende for alle, og måske især den alder, hvor du lige er begyndt at bruge makeup, og derfor ikke har lyst til at se for dullet op ud til den store dag. Det er som sagt en makeup, som kun fremhæver de bedste sider ved dig selv. Og dermed er det også en makeup, som alle naturligvis kan bruge. Den er perfekt til en hverdag, og det er en makeup, jeg selv lægger rimelig ofte, hvis jeg bare gerne vil se helt naturlig ud, når jeg tager i skole. Men i hvert fald, jeg håber, du kan lide looket. En af de første ting, man skal huske på, når man lægger en no-makeup makeup, er, at alting skal se naturligt ud. Det vil sige, ting, der skinner eller glimter, skal ikke komme på huden. Alligevel vil jeg gerne give min hud en lille smule glød, så jeg starter med en primer fra L'Oreal, der hedder Lumi Magic, og den kommer jeg ikke til at bruge hele ansigtet. Jeg pumper kun et halvt pump ud. Så lidt her. Og starter med at lægge det på min kindben. Og bare blende den ud. Det her, jeg kommer en base over den. Og det gør selvfølgelig, at man ikke kan se glimmeret, men at min hud alligevel får en frisk glød, som man jo rigtig, rigtig godt kan lide. Og som desuden ser godt ud på billeder. Og det med billeder forresten, det er nok også en anden ting, der lige er værd at nævne. Hvis du vælger at lave den her makeup, så husk for guds skyld at tage nogle billeder af den, inden du lægger den til din konfirmation, hvis det altså er den her, du vælger at gå efter, for at tjekke, om det ser godt ud i blitz, for man får taget rimelig mange billeder på konfirmationsdagen, og det vil være så ærgerligt, hvis man på alle billederne har et hvidt skær i hovedet. Så på den måde kan du forberede dig og tilpasse din makeup, så det der hvide skær ikke opstår. Men nu har jeg i hvert fald fået lagt mit highlight. Og det ser jo rigtig godt ud. Jeg håber, at det er noget, som et eventuelt kamera vil opfange. Jeg vælger som base ikke at bruge en foundation. Jeg bruger en BB cream. Og den her er fra Gush. Det er deres all-in-one BB cream. Og den her er i farven. Det er den lyseste farve. Den hedder 01 Sand. Jeg lægger den med mine fingre. Og det gode ved en BB cream er, at den er dejligt fugtgivende. Og den er super let dækkende. Og den ligner din egen hud. Du kan selvfølgelig vælge at bruge en meget let dækkende foundation, hvis du har noget, du har brug for at dække lidt mere, men i dag vælger jeg altså bare at gå med en BB cream, fordi det er helt let, og det er nemt at lægge, og det holder hver gang. Så jeg påfører den bare med mine fingre for det mest naturlige resultat, og så kommer jeg også til at bygge dækkeevnen op der, hvor jeg har brug for det. Okay, nu er jeg færdig med basen, eller min foundation, og jeg har bygget den lidt op ude omkring kinderne, fordi jeg plejer at blive ret rød der. Mine kinder er tørre, og min T-zone er fedtet, så det er skide irriterende. Men det må jeg jo lære at lede med, så jeg har bare bygget dækkeevnen op der. Du skal selvfølgelig bare dække lidt ekstra der, hvor du har brug for det. Det kan være, at du har problemer omkring næsen eller hagen eller whatever. Og så skal du selvfølgelig tilpasse din no-makeup makeup her, som det passer dig bedst. Næste step er concealer, og jeg kommer ikke til at bruge ret meget. Den, jeg bruger i dag, er fra L'Oreal. Det er deres True Match Corrector, og den her er i farven 01. Eller bare 1 hedder den. Og jeg kommer til at bruge den her lige under øjnene, for at lysne lidt op. Og jeg er ikke typen, der kan lide at lægge mine concealer i trekanter og
sjove former, som alle skal gøre for tiden, fordi jeg synes, det ligner, man har haft et par solbriller på, og man har fået mærker, så det er ikke lige mig. Men jeg vil gerne lysne lidt op rundt om min øjenomgivelse for at fjerne eventuelle mørke rande. Okay, det lysnede jo en hel del op omkring mine øjne, som du kan se. Jeg kigger på mit ansigt i spejlet selvfølgelig, og så ser jeg, hvor kunne jeg ellers have brug for lige at få lysnet lidt op. Og for mig er det rundt omkring næsen, så der vil jeg lægge lidt ekstra concealer, og så har jeg også nogle skygger lige her ved munden, som jeg også gerne vil have væk. Og en lille bitte smule her. Når du kigger på dit ansigt, så skal du afgøre, hvor du har brug for at lyse ekstra op. Det kan være andre steder, end hvor jeg har lagt det. Måske har du brug for endnu mere highlight omkring næsen. Hvad ved jeg. Så her er igen et sted, hvor man skal ind og tilpasse no makeup makeup til sin egne individuelle behov. Jeg er så uheldig at have kombineret hud, hvilket betyder, at jeg ofte får bumser. Og sådan nogle har jeg lige pt. Så jeg vil gå ind med en concealer. Det her er MAC Studio Finish i NW15. Og det er en rimelig hardcore concealer, som tager sig af det meste. Så den duber jeg lige på, der hvor jeg har de værste urenheder. Og dækker dem til. Hvis du ikke har nogen bumser, så heldig dig. Så kan du bare skippe det her step. Eller hvis du har helt perfekt hud, så behøver du jo sådan set ikke dække den til med en BB-cream, eller en farvet dagcreme, eller foundation, eller hvad du nu plejer at bruge. Så kan du jo bare putte dagcreme på, og så måske lidt highlightende concealer, og så lidt det være det. Det ser jo også skide godt ud, hvis man kan slippe afsted med det. Men i dag tænker jeg bare lige, at jeg vil vise jer et godt alternativ til en foundation. Det gælder om at undgå foundations her. Vi skal prøve at opnå så let en dækkeevne som overhovedet muligt, for at det skal se mest naturligt ud. Så jeg sørger bare lige for at få dækket det sidste til. Og så er jeg tilfreds med resultatet. Jeg går nu ind og pudrer lidt i ansigtet, og jeg bruger en Clinique puder, et transparent. Og der er masser af forskellige pudre på markedet, som du kan bruge. Blandt andet Rimmel Stay Matte er rigtig, rigtig god. Så den kan du bare bruge. Jeg har den også, men den er lidt for mørk til mig lige nu, så jeg vælger den her. Nu hvor jeg lægger min puder, så vil jeg gerne have, at det skal se naturligt ud. Så jeg børster kun meget, meget let. Og jeg børster kun ned i midten af mit ansigt, sådan, så jeg holder huden på kinderne helt naturligt og frisk at se på. Sådan der. For som jeg sagde før, så har jeg jo kombineret hud, og derfor kan det godt blive fedtet i T-zonen, og jeg vil jo helst ikke have alt min makeup bare glidet af igen. Hvis du har tør hud, så vil jeg anbefale dig bare at drop puderen, fordi det er et step mindre på makeup. Og jo mindre makeup, jo mere et perfekt no makeup makeup look. Okay, så nu er jeg næsten ved at være færdig med basen. Jeg personligt så synes jeg, at huden er det, man skal bruge mest tid på, fordi hvis du har en flot hud, så kan du slippe afsted med at justere resten af makeupen præcis som det passer dig. Hvis du er typen, som ikke kan klare at gå ud uden at give dit ansigt kontur, så må du gerne gøre det, men det skal se naturligt ud. Så lad nu være med at gå ind og vælge en bronzer eller noget i den stil. Vælg en puder, som har grå undertoner. Den her er fra L'Oréal. Jeg ved ikke, om den kan fås herhjemme, men jeg prøver at se, om jeg kan finde nogle alternativer, som jeg skriver ned i beskrivelsesboksen. Men hvis du rigtig, rigtig gerne vil lave kontur, også fordi det kan se flot ud på billeder, så vælg en puder med en grå undertone. Og når du skal lægge din konturfarve, lad være med at trække den helt ind. Sørg for, at du starter herude, lige omkring øret, og faktisk ikke går længere ind end det her. Du kan se, at den laver en skygge, men det ser ikke naturligt ud. Der er ingen, der må tro, at det ikke er din egen skygge. Så ikke noget med at trække konturfarven helt ind til munden. Det ser frygteligt ud, og det ser overhovedet ikke naturligt ud. Så lad den ligge helt, helt yderst på ansigtet, bare for lige at give en lille smule form. Okay, så er turen kommet til øjenbrynene. Og på en no makeup makeup vil jeg ikke anbefale, at du begynder at ændre formen på din øjenbryn. Personligt kan jeg godt lige bare fylde mine en lille smule ind, fordi jeg har ikke super fyldige øjenbryn. Men hvis du har meget fyldige eller flotte øjenbryn, så lad dem være. Måske børste dem igennem, men ellers så lad dem være. Men jeg skal fylde i hvert fald lige mine ind en lille bitte smule. Med en... kan være, jeg lige skulle sige, hvad der er, jeg bruger. Maybelline's Master Shape Brow Pencil i Dark Blonde bruger jeg. Kun lige til at følge ind en lille bitte smule. Kan du se, jeg følger mit bryns form. Så det er faktisk ikke mere forskel end det, men alligevel så får det lige rammet mit ansigt det ekstra ind. Og det gør altså, at det får fremhævet mine træk. Men som sagt, hvis du har rigtig, rigtig flotte øjenbryn, så behøver du ikke pille på dem. Så er øjenbrynene på. Hvis du vil lære et godt trick til at få dem til at se en lille smule mere fyldig ud, så er det at tage en lille børste som den her,
og børste opad. Det får hårene til at lægge sig på en speciel måde, så dine bryn ser lidt mere fyldige ud. Og det kan jeg godt lide, for det kan jeg godt have brug for. Okay, så kommer vi til øjnene. Som jeg sagde før, ingen glimmer og ingen farverige øjenskygger. Det eneste, jeg kommer til at gøre her, er at fremhæve min øjnes form. Og det første, jeg vil gøre, er at udjævne hudfarven på mit øjenlåg. Du kan naturligvis bruge en concealer til at udjævne farven på din øjenlåg, men jeg vælger at bruge en øjenskygge primer. Den her er fra e.l.f., og det er deres eyelid primer, og det er den i den hudfarvede version. Og jeg synes, at den her primer giver en lille smule dækning faktisk, og udjævner bare farven på mit øjenlåg, så man ikke kan se, hvis der er blod over, eller hvis din hud bare har lidt forskellige toner på øjenlåget, og du gerne vil have det til at se perfekt ud, uden man overhovedet kan se, at du har gjort noget. Så ja, øjenskyggeprimeren er på plads. Så går jeg ind med en lys matbrun øjenskygge, og jeg vælger en fra min Naked-palette, som hedder Naked. Jeg skriver som sagt nogle flere muligheder for øjenskygger i beskrivelsesboksen nedenfor, fordi jeg ved, det kan godt være rigtig svært at finde en lys mat øjenskygge, som er til at betale. Men jeg prøver at kigge lidt rundt og se, om der skulle være noget. Jeg bruger en blendingbørste fra MAC, det er deres nummer 217, og jeg dypper den naturligvis i øjenskyggen, og så sørger jeg for at virkelig slå det meste af farven af. Og den her øjenskygge, den skal ikke på min øjenlåg, den skal lige i globelinjen, kun for at kreere en lille bitte smule ekstra dybde for at fremhæve dine øjne. Det ser flot ud på billeder, og det ser flot ud i virkeligheden. Så jeg placerer øjenskyggen her, og går bare frem og tilbage en lille bitte smule, meget meget lette bevægelser. Og kun i den yderste del af øjet. Sådan her. Ikke mere end det. Og gør så selvfølgelig det samme på det andet øje. Kun lige den yderste del af øjet. For ingen må vide, at det faktisk ikke er min egen hud, der ser sådan her ud. Eller mine egne øjne, der ligger så dybt her. Så lidt der. Og hvis du vil have det til at se ekstra naturligt ud, så kør lige over det med fingrene en gang. For at tone ud. Okay. Jeg har et lille problem. Jeg vil rigtig, rigtig, rigtig gerne have haft fat i en hudfarvet eyeliner. Jeg har simpelthen været hele Nordsjælland rundt for at prøve at finde en, men ingen Matas har den. Jeg ved, at Rimmel lavede en på et tidspunkt, men den er udgået. Det er rigtig irriterende. Jeg vil ikke anbefale, at du bruger en hvid eyeliner her, fordi det ser ikke naturligt ud. Jeg overvejede, om jeg skulle prøve at putte noget concealer ind, men tænkte nærmere over det og kom frem til, at det nok ikke var nogen særlig god idé. Så jeg kommer til at lade min våde kant være, men hvis du har en hudfarvet eyeliner, så brug den, fordi den er god til lige at tage det eventuelle røde væk og virkelig lyse det op i dine øjne, uden man kan se, at der er noget derinde. Men nu er vi kommet til mascara, og skal se, om jeg kan finde den. Hemmeligheden ved mascara er, der skal meget, meget lidt på. Jeg har ekstremt lyse vipper og har derfor meget brug for mascara. Hvis du har lækre, mørke vipper, så skip det her step. Men det har jeg ikke, så jeg vil lægge en lille smule mascara. Den, jeg bruger i dag, er fra Max Factor, og det er deres 2000 calories mascara. Og det gode ved den her er, at den har en ekstremt tæt børste, så den får fat i hver eneste vippe uden at klumpe den, og det er det, vi rigtig gerne vil have. Jeg kommer ikke til at lægge særlig meget på, og jeg starter helt nede ved roden og trækker bare opad. Zigzagger måske igennem hårene. Man ser så åndssvær ud, når man lægger mascara. Jeg ved det godt, du må ikke grine derhjemme. Og det er faktisk det. Nu vil jeg gå ind med en kombineret bryn- og øjenvippebørste, efter jeg lige har ladet mascaraen tørre en lille smule. Og så vil jeg ræbe den igennem. Jeg hiver lige et spejl op her, fordi jeg har brug for at kunne se ordentligt. Men jeg ræber i hvert fald lige mine øjenvipper igennem, for at være helt sikker på, at der ikke er nogen klumper. Så nu har jeg bare fået overført mascarens farve til mine vipper, så man rent faktisk kan se, at de er der. Og det var det eneste, jeg gerne ville have. Jeg foreslår, at du bruger en øjenvippebukker til det her step, bare for at fremhæve dine vipper. Men du skal gøre det, inden du lægger mascara på. Jeg fik ikke lige bukket mine vipper, fordi jeg har glemt min øjenvippebukker hos en veninde. Men hvis du vil have et billigt alternativ, så kan du få Matas egen øjenvippebukker, eller du kan købe e.l.f.'s. Det er begge to fine og budgetvenlige øjenvippebukker, så dem kan du bruge. Okay. Hvis du vil have noget på de nederste vipper, kan du sagtens gøre det. Jeg synes, at tricket er at tage selvfølgelig samme mascara, men kun lige røre vipperne. Den mindste smule. Kun lige for at definere de nederste vipper. Hvis du for eksempel er mørkere end mig, har brunt hår, har brune øjne, whatever, så gå ind og kig på din ansigtsfarve. Hvilken blush vil matche dig? Hvordan,
hvordan ser du ud, når du rødmer personligt? Jeg bliver ret lyserød i ansigtet, når jeg har været ude i kulden. Så jeg har valgt en lyserød blush. Det kan være, at du skal have noget mere ferskenfarvet, noget mere blommefarvet, noget dybere, noget mere naturligt, whatever. Men jeg kommer i hvert fald til at gå efter den her i dag, fordi at det er, hvad matcher min hud bedst. Og jeg tager en børste her, og dupper den bare ned i produktet. Ikke særlig meget. Og jeg kommer til at placere den kun på æblet af min kind. Ikke noget med at trække den tilbage eller noget, fordi det skaber konturer, og det kommer til at se unaturligt ud. Så jeg dupper den bare på her. Æblet af min kind lige så stille. Det skal bare lige være et lille strøg af farve. Det skal ikke være noget vildt. Men det liver lige dit ansigt op en lille bitte smule, så jeg synes helt klart, at blushen er vigtig at bruge i no makeup makeup. Så kan jeg godt lide lige at gå ind med mine fingre og sørge for at blende den helt ud, så man slet ikke kan se, hvor blushen starter og slutter. Fordi man skal jo helst ikke kunne se, at der er blevet lagt blush på. Okay, så er turen kommet til læber. Og husk igen, intet glimmer og intet der skinner, fordi det ser unaturligt ud. Så læg alle de glimtende læbestifter og lipglosser på hylden. Du kan selvfølgelig bare vælge at beholde din egen læbefarve. Det ser også ekstremt flot og ekstremt chikt ud. Meget underspillet. Men hvis du alligevel har lyst til at føle, at du har gjort noget ekstra ud af dig selv, fordi konfirmationen jo er en stor dag, så kan du vælge måske at bruge den samme creme blush, som du lige har lagt på dine kinder. Det gør jeg i hvert fald. Du kan også vælge en mat læbestift, eller måske en mat læbepensel, og lægge den på. Men jeg kommer i hvert fald bare til at bruge mine finger, dypper den her i, og så dupper jeg den ligesom på læberne. Jeg kan godt lide at bruge den samme farve på læberne, som jeg har på kinderne, fordi jeg synes, det skaber balance i looket, uden på nogen måde at se unaturligt ud. Du kan se min egen læbefarve få lov at skinne igennem her. Men det er som om, den matcher til kinderne. Og for at få det til at se endnu mere naturligt ud, så går jeg ind med en lip balm, den jeg bruger i dag fra Blistex, og lægger over. Ikke for, at det skal skinne eller noget, men kun for, at mine læber skal se sunde og velfugtede ud, og for, at farven skal blende bedre. Der er mange, der siger, at du skal gå efter en nude læbe ved et no makeup makeup look, og med nude mener de som regel noget, der minder om din hudfarve. Det mener jeg ikke. Hvis du skal gå efter en nude læbe, så skal du gå efter en læbestift, en creme blush, hvad du nu vælger, bare det mat, som minder om din egen læbefarve. For hvis du vælger en nude i den klassiske forstand, altså noget, der matcher din hudtone, så kommer du til at se... Det ser jo ikke naturligt, så med en no makeup makeup nude mener jeg, at du skal vælge noget, som matcher din læbefarve. Jeg har rimelig mørke, pigmenterede læber, så det er, hvad jeg har prøvet at gå efter i dag. Med meget, meget, meget lidt af den lyserøde creme blush. Jeg valgte alligevel creme blushen, som sagt, for ligesom at binde lukket sammen og få det til at se lidt mere færdiggjort ud, hvis du forstår, hvad jeg mener. Altså harmonisk. Det her, det er faktisk mit bud på en no makeup makeup. Snyd hele vejen, for jeg har brugt masser af produkter, men jeg kan rigtig, rigtig godt lide resultatet, fordi det ser naturligt ud, det ser ekstremt chikt ud, at man er så underspillet, især hvis du skal have en stor, flot kjole på. Og håret sat op, så vil det jo være ærgerligt, hvis din makeup også skal til at konkurrere med alt det. Så jeg mener, at en no makeup makeup helt klart godt kan bruges til en konfirmation. Husk bare at skræddersy den til dine behov. Hvis du har nogle spørgsmål, så skal du være velkommen til at stille dem nedenfor. Husk nu at tjekke beskrivelsesboksen for andre produkter, andre muligheder for en BB cream eller en primer eller whatever. Så du har nogle flere muligheder at vælge imellem. I hvert fald indtil næste gang. Stay beautiful. Vi ses. Hej.